Jeg ved ikke, hvorfor vi flyver baglæns, men altså. ja, så er det shift. Og så gutter, drag race. Fuck, I er hurtige. Træk nu op! Oh shit! Tomorrow we go gym. Nej. Ja, måske. Tomorrow I go gym. Ja, jeg vil gerne, men Emil har spurgt om jeg ikke skal med til København. Tomorrow I go gym without you sons of bitches. What the fuck, kom lige over og se den her person. Den er sgu da mærkelig. Den er sådan lidt playboy BDSM over den. I morgen, når jeg får min løn, så køber jeg anabolske steroider. Husk at dele. Nej. Jeg bliver transgender. Lyder godt. Hvornår er det? Lørdag. Hvad tid er det om lørdagen? Åh man, store krav du stiller mig. Klokken 17 kan jeg se. Fordi jeg skal til noget familietamtam på Årø. Hvem fuck har familie på Årø? Det er Freddy og Frimut. Ja. Oh my god, det er ikke fordi din far hed eller din morfar hed Freddy. Ah, det er sygt det der, det må jeg sige. Det er et griner navn. Ja. Det er ret stabilt. Oh my god, det første jeg ser, det er bare en kar, mand. Stiv dilo. Jeg har lige sendt Nora et billede af, at jeg har fundet sådan en skorpion. Så må vi se, hvor hurtigt han kommer. Dullen. Jeg kan komme ind i jeres game. Jo, Josef, du dropper den der lige nu. Mads, hvad hvis vi kyssede, men det bare var sådan som en joke? Du ved, for sjov. Det ser ikke noget galt i. Nej, vel? Nej. Vi kan gøre det på lørdag, Josef. Så er du også nødt til at komme. Hvordan kan det egentlig være, at vi kalder den for MK12, når det jo faktisk består for Mark? Fordi MK er hurtigt at sige. Nej. Elsker. Jo. MK. Og jeg har lige fundet Mark her. Altså, det lyder bare det er det samme. Der er en Mark! Der er en Mark! No fucking shit! Vi spiller på et wrinkle, din spasser. Hvad ved du, mamma? Jeg kommer efter dine penge. Mads, du arbejder for en perker. Nu bliver du røvet som en perker. Jeg er Peter Perker. Ikke fuck. Nå, jeg vil sgu egentlig bare gerne have mig en Victor. Burde selv vel. Jeg er ligeglad, Waller. What the fuck, man? Waller. Okay. Vi burde sgu nok ikke gå ind i penge, eller så kan vi det bare op. Ja, lige mit ord. Josef, find isbilen. Ja, Mads, vi kører rundt i en fucking isbil her. Skille med dinka du, skille med dinka du. Du er lidt tidlig på den. Ja. Nå, can you come? Lidt gay. Fuck, var det irrelevant. Det er så gay, Josef. Det er faktisk noget af det mest bøssede, du har gjort. Hvad var mest gay? Du bad mig om det. Du gjorde det. Jeg lyder bare ordre, Mads. Josef, send mig dit løn i morgen. Pas på træerne. Gasser op. Åh, fuck! Jeg sagde ikke noget om stenene, så... Nej, true. Upsi dasse, der er mennesker. Mads needs that drive-by I følger bare efter mig, okay, gutter? I kan godt se mig. Ja. Du... Altså, vender vi tilbage og dræber dem, eller hvad laver I? Nej, vi kører op på bakken her. Gutter, der er nogen heroppe ved den her rivals. Jeg har 6 times. Jeg kan finish for helvede. Brems! Okay. Mads, har du lige smidt den 4? Nope, det er herovre. Der er mennesker. Der kører fandme 2 biler derude også. Fuck, nu kommer de. Der kommer fandme en til bil. Hvad fuck? Han skulle simpelthen jeg har self-revive, det er okay. Han skulle simpelthen en panserfaust ind i vinduet og nokkede mig, det fandme i orden. De bremser. Han er ude på siden af jeres hus. Fucking genialt spil det her, mand. Han er nokket. Ja. For søren, der er fandme en anden en. Ja. Der var en anden
Ja. Får jeg? Fuck, der er også en til. Over mod Yellow Pink. Faktisk. Finishen. Okay, super. Skal vi prøve at tage bilen og køre hen imod ham? Der er en til. Ja. Han tager vores bil og kører. Hvad gør han? Fuck, mennesker nærhed. Ja, ved det hedder, vi skal... My god, kan I høre den? Ja, den kommer herop. Bag 3, bag 3. Lukket en. Nice. 2 andre ude. Lukket en til. Nokket en. Men så er der kun... Så er der endnu en bil. Der er en tilbage. Ja, derovre. Wait, der er kommet en ny bil frem. Nej, den holdt der før. Okay, super, så er det... Var han i det derovre. lyserøde hus? Ja, han var bag... jeg blev nokket bagfra. Vest. Ej, hvad fanden? Ham der skød os, Mads, han må snyde. Ja, Han det skød var- 2 skud, det var straight headshot. Det skal de sige. Hvad fanden laver folk også at komme ud og fighter i zonen? I zonen. Altså, hvad satan? Altså, der var jo mega mange. Ja, det var det sgu. Nej, det var en, der fik os. Ja, det var Han 3 står forskellige hold. Der var et pink hold, et Men lilla det- hold og os. Nå. Ja, okay, I see. Ja, så ham der skød på os, det var faktisk ikke nogen af dem forbi. Det var nogle andre. Nå. Så de kom bare og stjæle vores kills? Ja. Eller prøvede i hvert fald. Jeg hørte noget fucking sjovt i dag. Min far, ikke? Han har en ven, der hedder Nick, ikke? Prøv at gætte hans efternavn. Eller sådan noget. Kær. Hans fulde navn er Nick Kær. Nå, Kær. Så sagde jeg her. Nej. Kær. Kær. Han hedder Nick Kær. What's your name? Nick Kjær. Man. Shut up. Jeg kunne have skrevet en kajvurst. Mads, du er gay. Du sidder og siger, at du gerne vil have pølse. Vil du ikke også have pøls? Nej. Prøv at se. Jo. I hvert fald ikke den spiselige slags. Det var sådan en god Mhm. kajvurst. Har du nogensinde smagt det, mand? Nå. Det hørte de ikke mig sige. Efter Josef lige har gjort alting gay. Josef, den her hat, ikke? Den vil passe perfekt til dit outfit. Sammen med de der briller der. Oh my god. Mads, hvad er det Markus han har postet på sin story? FCK Brøndby der slås. Wow. Det er fandme nogle hårde bananer. Sådan lige at komme op og slages over sådan en slowkamp, sådan en fodboldkamp der. Ja. Nå, Forestil det var jer, nogle bananer. forestil jer sådan et Fortnite Is a hard tournament. banana. Fortnite tournament, ikke? Og så begynder de alle sammen bare at fucking slå med pickaxes på hinanden, fordi at deres yndlingsstreamer ikke vandt. Og det ser ud til, at Ninja vinder Fortnite Battle Royale turneringen. Men det ser også ud til, at publikum er begyndt deres egen Battle Royale. Og der var børn, der bliver tæsket af 40-årige mænd. Det vil jeg gerne se. Det kan jeg godt se. What the fuck? Der kom den indre sødøv lige frem i Mads der. Mads, Nej. you have autism. No, Noah. Hvor fanden vil du hen, Ja. Mads? Jeg ved det ikke, Emil. Okay, hold da kæft. Hum bum bum, kan I er klar klat. til voldtægt. Og så er der to, der er landet derovre. Skal du klatte i sin numsen, Mads? Mads, Det er hvorfor først tager du sødt. det hus der? Og så kæft, Josef. Hvis jeg finder en panserfarve, så fyrer den lige ned mod ham. Nej, lad nu være. Nå, okay. Nå, men den fucking byttede min Mosinagant ud med en crossbow, og så byttede den min crossbow ud med en Mosinagant. Oh fuck, det var bare dig. Mads, din er du dum? Øh. Yes. Nokket. Du fortjener at drive, Mads. Hold da kæft. Skide abe. Men jeg skal lige prøve noget sjovt. He ain't gonna see it coming. Can I see you come? Alright. Hvad siger du om lige, Emil? Jeg prøvede. Det er faktisk en krænkelse. Så Nokket. godt, Mads.
havde sindssygt ud, faktisk. Er det jer, der skyder mod mig? Vil du skyde efter, Mads? Jeg har fået dem begge to. Fuck, der var sindssygt loot herinde. Han valgte det rigtige sted at droppe, det er helt sikkert. Jeg har en lidt Så er 3 det så- backpack. Er det jer, der kommer løbende? Min Ja, det er Josef. Nej. Okay. Nej, skyd på mig, Emil. Ratter. Jeg er så vant til det her game. Mads henne. Og jeg må sige Nagant. Aldrig tækket. Ej, Josef, du skulle se mig det her game, der, som mig og Emil vi spillede på det her map. Altså, folk var elendige. Virkelig fucking elendige. Ja, jeg døde desværre ret tidligt, fordi at jeg skulle prøve at lave en... jeg kørte hen, og så havde jeg glemt, at jeg havde slået mit våben til single fire. Så jeg holder bare musen nede, ikke? Og så kigger jeg bare på dem, fordi at jeg jo ikke skyder flere skud. Og så vender de sig om og skyder på mig. Så døde Jeg jeg. er måske ikke. Den har jeg prøvet. Men jeg rendte rundt med en Vector suppressed og en Car suppressed. Og jeg flækkede det ene hold på det andet hold på det tredje hold, for de var så elendige alle sammen. Jeg glæder mig til, at jeg kan begynde at lave sort arbejde. Helikopter. Lad os voldtage den. Perfekt. Fuck, vi er syge. Der er fandme andre. Penge eller hvad? Ja. Okay, jeg kommer op til den. Der var nogen over i den her bygning, der tog den. Ej, helt ærligt, mand. Jamen kom, han er der stadig. Jeg kommer, Emil. Åh, han mangler. Der er Jeg en kommer. op i den bygning, jeg lige har lootet. Hvad fanden er han kommet derop nu? Hvor er han? What the fuck? Jeg har ikke kunnet høre om lige før. Han er her. Der, okay. Han er sådan bag. Bagved. Jeg camper det. Der er stadig en dude Jeg nede burde på... kunne blive Kan du se pillet ham? med. Den der. Vi skal bare by i fald enemy. Josef. Bare hele Josef. Han smider granater efter mig. Nå. Fuck, jeg blev nokket hurtigere. Knockede ham. Nice. Finish ham bare. Sådan der. Så skal vi have ham nede ved droppet. Ja. Wow, Han så- havde OG og... en op på... heroppe. Han har også bøs. Jeg kan fandme ikke engang se ham. Fuck. Hvis du bare løber over. Fuck det. Han er højt op. Ja, han er død. Han er død. Smukt. Kom der, please. Hvem er Let's tæt fucking på? go. Og han døde instant. Josef har taget mig. Ja, nice. Og han døde instant, eller hvad? Ja. Tror du det? Vi må lige tjekke, om han har airdrop ting. Ellers er der stadig en nede i byen. Han har ikke airdrop ting. For helvede, mand. Der ligger suppressor til AR, external quick draw mag, jeg skal nok tage det med. Stjæler du lige min fucking skud? Ja. Okay. Efter det her game, så skal jeg altså lige ind og have is. Nice. Nå, skal vi ikke voldtage nogen? Vi skal finde ud af, hvor ham der blev af, som stjal vores fucking airdrop. Ja. Bøsse. Er drop it like it's hard, drop it like... What? You got the big funny, man. Yes man, I have tism. Åh, Det var I begge to meget enige om. Josef, fik du endelig lov til at tage ind på nums? Jeg er blevet marked by enemy. Deroppe. også mig, Fuck! også mig. Jesus, bombach! Bare det en gang. Øj, hvad fanden? Er du safe, Emil? Nej, jeg Ikke fandt. nok. Jeg er jo Fanden er du henne? under fuld fire stadigvæk. Ikke lige nu, Gabriel. Nej, mand. Jeg kan ikke lige nu. Vi står midt i en gunfight. Bare stil den et eller andet sted. I stedet for... Ja. Dræb det en. Eller Åh, finish lad os en. lade være med at peek. Ja. Vil du pushe, eller? Nå, men der er nogle af de her bygninger her. What the fuck? Det er tændt på. What the Jeg aner ikke, hvor fanden ham der han var. my god. De bliver ved med at rykke sig rundt over det hele. Fuck. Er de pusher? My god. Bare lad være med at tænke op. Jeg spiser en is, når jeg er smidt. Jeg kunne ikke nå at heal. Jeg skulle bare have stoppet healing og så bare skudt ham. Hvorfor bliver vi altid omringet, mand? Jeg sværger, jeg har den der beaten op medalje, ikke?
om bare en måned, så har jeg allerede 100 af dem. Hvad er det, den er for? Det er bare for at have 2 eller flere veste eller hjelme ødelagt af et enemy. Og det sker hvert game. Emil, du er bare vores skydeskive. Ja. Mads taktikken. Fuck, Der er mange. Jeg synes, i stedet. vi tager ovenpå. Please. Fuck mig, der er en kar. Giv mig nu våbnet, for helvede. Nok en. Nice. Fuck mig. Og han finish æder med den boost. Han er hele sin. No fucking way. Hvad fuck, mand? Så står der 2 herinde. Tag og stjæl hans blue chip. Ja, han døde instant. Nå ja, okay, så har jeg holdet helt det. Det er simpelthen det mest boss move at gøre, bare tage blue chip og smide den et eller andet random sted. Så han så mig? Det ved jeg ikke. Så jeg skulle han gjorde. Ja, jeg tror også. Der er flere. Hvordan fanden flasher det også mig? Nej, hvad fanden? Så er der en inden for os, mand. Hold da kæft, hvor var der mange lige pludselig. Nigga put the Nike logo on some numbers and expect me to answer it. Damn. Vi lander dog, scooter. Prepare to your anus for the fight of your life. Læg min ord, mand. Jeg tager noget af Andrew Tatum, mand. Jeg headbutter dem. Jeg giver dem en silky smooth experience. Er vi legit de eneste? Huh. Seriøst? Ja, det ser sådan ud. Aldrig prøvet noget, man var så tæt på dogs, at vi så var sygt nok, mand. Godt for os. Jeg tager en Glock frem for en Vector. Glock. Jeg tror, jeg køber VSS og Vector i dag. Er min karakter racist, eller hvad fanden? Hvorfor kan han kun hoppe op på en farve barrel, men ikke den anden? Nå, den er lavere. Okay. Reference Emil. Fordi han er rigtig opdraget. Ja. Til hvis I finder en Vector eller en helvedes masse 9 mm. Der er jo en Vector herovre, Mads. Okay. Jeg kommer, måske. Why the fuck would you come? Der er SKS herovre. I am coming. Perfekt. Physically, Oh, like not... No, fuck. Ah! Men du fandt jeg lige en 3 backpack, som I begge to havde også en. Ja, godt for dig, var. Tak. Wallah. Wallah. Skal lige med det der wallah. Ah, det er cute. Wallah. Ej, jeg bliver kraftet med skudt efter, mand. En chilling. Det er sygt, mand. Klar, nu fyrer jeg fandme salve efter ham. Shit. Han har ramt sådan 2 gange, han er... Fuck mig! Jeg har ikke nogen smukke, Emil. Det er heller ikke. Jeg har ikke nogen liv. Skal jeg bare dræbe dig for dem, Mads? Nej, tak. Jeg prøver. Fuck mig. Josef, Fuck mig. stille. Fuck. Josef, for helvede. Er de tæt på? Ja. Shit. Ej, så er der også en over. Fuck. Nu smider de også granater efter mig. Skal jeg bare dræbe dig, Emil? Er tykke piger egentlig bare kan? Jeg tror, du siger det dagligt, Mads. Men vi er stadig enige med dig. Det var godt. Bare spray ham med, mand. Jesus Christ. No way. Hjelm. Get fucking outplayed, mand. Jeg tror ikke, han har nogen teammates op ved sig. Aflever, mand. What? Okay. Hvordan fanden har jeg set dig? Jeg var ikke bag stenen. Det er åbenbart ikke nok. Sygt nok, jeg ramte ham der i hovedet. Så var jeg hjemme bare af, mand. Det er så ret sygt, at du pikkede bare til den ene side til den anden side, og så fløj hjelmen bare. Duk. Homoseksuelle er egentlig også utrolig uattraktive. Hvorfor sidder du og kigger på homoseksuel, Mads? Jeg sidder og spiller med jer for helvede. Man, that wasn't very nice. Men det Okay. bare er så slået til, Mads. Yeah, but... Man mobber bare med det, man selv er usikker på.
Det er derfor, du aldrig vil få en kæreste, Mads. Og du har en lille Jeg diller. forstår ikke, hvordan det kan være så langsomt for dig, Emil, at level up. Jeg leveler op sådan der hver anden game. Jamen jeg synes også, det gik, altså også især da i starten gik det ret stærkt. Jeg levelede 2 levels op i dag. Ja, jeg er bare built different. Ikke positivt, bare different. Jeg er bare anderledes, okay? Ham, som jeg var ude at køre med i dag, mand. Fuck, han var jo bare sovset. Du galt, han var markeret. Han havde kæmpe patter. Han var veltrænet. Altså, når det var, han stod og skruede noget, ikke? Jeg kunne ikke lade være med at kigge på hans arme. Hans veins, de poppede bare, og han var altså kæmpe biceps. Prøv at spørge, om han har taget noget. Det kunne jeg godt finde på at spørge ham om næste gang, fordi jeg spurgte ham sådan der, hvor ofte træner du så var han sådan, jeg har ikke trænet et par måneder nu, fordi at, jeg har rygskader og bla bla bla, så tænker jeg bare, ja okay, brormand er på steroider. Skrevet. Gutter, vi skifter køn til kvinder, og så skifter vi tilbage til mand. Men vi lader være med at tage vores kvindehormon, vi tager kun mandehormonet, når vi får det. Jeg har fået sådan en der flærkegun der. Nice. Jeg tror ikke, jeg har set sådan en på det her map før. Det har du nu. Ja, det har du ikke. Jeg skulle lige sige, du fyrer en fandme ikke af nu, mand. Jeg gider ikke have den bil. Så skyder jeg dig. Det har du nu. Badang! Fuck you. Helvede, Josef! Fuck you! Bloody fuck you, bloody! Vil du lade være med at gå ind i det hus, jeg havde tænkt mig at gå ind i? Ose. Nej. You can forget it, my nigga. What the fuck, man. Det var da bare synd for dig, man. Emil, man. Grib for helvede. Jeg har en mutant og en fucking pansersvans. Det er sådan noget, det er sådan en pansret pik. Men man kan desværre ikke slukke for sin cykel, som man kan slukke for, Nej, for motoren i en bil. Det er ikke en elcykel. Elcykel siger sgu da ikke en skid. Det er fucking griner, mand. Hver gang til Rim, hun spørger, hvad laver du den her dag, så skriver jeg, gym and work. Det er sgu et meget simpelt liv. Det er faktisk ret rart. Ja. Hvad laver du den her dag? Jamen, jeg tror, jeg skal træne. Jamen, det gør jeg Laver også den anden dag. den her Ja, dag? sådan Eller i dag. Doing Friday. Probably gym and work. Jeg skriver you. W. Risse. Spørgsmåletegn. Fuck. I er fandme dårlige til at gå op på det her. Hold så kæft, jeg håbede ikke, du blev mærke til det. Jeg var tæt på Jeg hoppede faldet ned med der. vilje. Ja, det gør jeg faktisk Jeg også. ser bare en Emil, der bare kommer flyvende. Så ja, vi Jeg kan har en finde en video. Panzerfaust og en Ace, Jeg så jeg er klar til at snipe folk. Med Det var Panzerfausten. fucking genialt spil af ham der var sniperman igennem vinduet, da han kørte forbi. Ja, det var fandme egentlig ret respektabelt spillet. Men jeg skulle egentlig lave fredag. Probably gym and work. Okay, Mads. Det her skin på min vektor, det er pay to lose. Når man kommer løbende, ikke? Så blænder det mig rent faktisk. Der er så meget screen flare, at jeg bliver blændet. Det kan du What slå the fra. fuck? Ja, det var for godt grafik, kun i min. Jeg har en solution i min. Til det problem, vi bytter bare computer. Er der nogen 9 mm et eller andet sted her? Jeg har 177. Jeg har nogen i bukserne. Okay, jeg er 136, så Fucking Nogen genialt, jo. Ja, altså... Runder op. Jeg er født med en... med en ekstra splittet i tab, to. hvis man kan sige det sådan. har I fået noget healing også? Jeg løber her Ja, før. jeg har masser. Jeg har 6 first aids. Hvor Nej, jeg fanden? har ikke Jeg har en stadig eneste. ikke fundet en Jeg har eneste 7 sniper. first aids. Jeg har stadig fundet ikke 2. fundet- Jeg er lige penge. Mads! Der ligger en her på penge. Oh my god! Der er både en 24 og Carves der. Ja, jeg skal have karen. Hvordan... Ja... Emil! Ja. Fuck dig. dig. Fandme dårligt. Nej. Nej, den ramte træerne. Det matchede, jeg lige havde ramt ham. Det var bare quickscopet med en Panzerfaust, mand. Det ville fandme være sygt. Jeg har fundet 2 sniper rifle der suppressor. Sygt, mand. Oh my god, prop den oven på hinanden. Nu Ja, bliver den forlænget. Så var den ekstra silent og ekstra dejlig. ja. Skal vi se, hvorfor brugte det der flærkeren? Der er stadig ikke været noget drop. Har du skudt den af? Lige nu så står der 0 drops. 2 biler. Lige før så står der 1 drop. 0
To biler. What about now? Stadig ingen. Nope. Nej, det er også en syg verden, vi lever i. Hov, der er sgu da blevet skudt et lige foran os, dreng. Ja. Det er fuck you, baby. Dobbelt. Nå, Vest. derovre. Ser du, der var en C4? Og min penge, længe. Der er en bil. Det behøver Det er sgu en Ronnie Coleman. Yeah, buddy! Ja. Grin. Ah. E-mail. Skal den her vej, Emil? Ja, vi tager den lidt udover. Og så kører vi direkte over vandet. Fuck, hvor er den sløv, mand. Har du shift nede? Ja. Kan jeg gå om bagved at skubbe? Ja. Det tør jeg ikke. Bare det. Emil er hurtigt, han er på cykel. Øj, for satan, der var en sten. Fuck. Mads, Jeg drejede alt, hvad jeg kunne, kører Josef. simpelthen bare direkte ind i træ. Bilen kører helvedes til. Mads, jeg kunne bare forestille mig, at Mads der bare tænker, ja, det sker. Det sker bare. Kommer vi hele vejen over? Ja. Let's go. Den vil ikke lade mig bede. Sådan der. Der har været nogen her. Jeg smider lige C4'en på den her bil her. Nej. Lad os se en. Går som den op igen. Og bliv ved indtil du får den. Nej. Der er sgu nogen, der kommer bagfra. Nej. Oh fuck, der er mange. Holy fuck, der var screenshake på der. Ja, jeg tror lige, jeg går ind i bygningen igen. Derovre af. Ja, jeg ser en. Jamen, det er en dernede ved stenen. Lige i hovedet. Imagine, hvis jeg havde et 6x dyno, mand. Vi er ikke inde i zonen. Nej, det er de her, Og vi har ikke nogen bil, Josef. Men vi har et drop, der kommer. Nokket en på stenen. Jeg tror ikke, han har nogen teammates tæt på. Okay. Nå! Nok en herovre. Ja. Jeg fik Fuck, assist. man. Det var midt Der er nogen, i, der mens han finishede. løb, at jeg nokkede ham. Hvor er de henne? Ser en her. Nokkede en til. Inde i den her bygning her. Var det ham, du nokkede? Nej, Der er to hold derovre. For satan, mand. Hvor var stop hen, Josef? Ja, det ved jeg sgu ikke. Jo, det er det der. Kig op. Hvor? Ja. Ej, den er sgu da oven på taget, gør den ikke? Nej. Hvor er det tæt på, mand. Hvad er der i? What the Level fuck? 3 vest og sådan noget. Jeg har taget gilde, Okay. så måske ikke lige så stor. Jeg tager ikke noget. Jo, Emil, der var også skydeskive. Skal se, løber de, eller hvad? Ja. Hvad laver de? Ja, de løber. Oh my god, jeg er stadig i skydeskiven. Arm det ikke engang. Det er damage, jeg har taget indtil videre. Det har Arm det er været en til. 2 af dem er ramt. Fuck, vi skal løbe langt, gutter. Bare drop. Josef, Nokkede en. Josef, drop Nice. dem. Det er nok, Vi Josef, skal bare løbe begynder at langt, løbe. Josef. Tag Emils cykel, hvis det er. Ja. Eller hvor smed du den? Den ligger lige herhen eller sådan noget. Jeg gider ikke. Det er jo sådan, sgu da. Nej, jeg blev... No fucking way. De kan ikke engang se mig nu. Jeg er på den anden side af den der bygning, jo. Vi har ikke nogen biler eller noget til at komme tilbage og hente det. Nej. Du når sikkert også at dø, Ja. inden du får healet, eller hvad, for poppet first aid. Josef, din greedy motherfucker. Det er jer, der bare løber væk fra en fight, mand. Ja. Det var vildt de 3 gratis kills, hvis I havde blevet. I know, men vi kunne også bare løbe i zonen, så kunne vi tage dem, når de var helt fucked, og var lige ved at Nej, vende de ville nå at dø til zonen, mand. Oh, fuck mig. Hvorfra? Okay. Lige ude. Sådan, I don't know, der omkring eller sådan noget. Der. Kan du samle dem op? Han er ikke skudt efter mig. Bare tag mig. Var der fucking gills ude, så tog du det. Ja. Ja. Fuck. Fuck. Ah, shit. Han sagde den der, Josef. Undrer mig godt over, at du ikke protesterede. Jeg hørte det ikke. Jeg var travlt med at være forvirret. Hop hele Bare dø Emil. til zonen, bare dø til zonen. Ja. Hvor mange stod lige og holdt zonen? Holy fuck, mand.
Der er bare 1, 2, 3, 4, 5, 6 mennesker. Ja. Dreng, skal vi ikke have en tur på anal ISIS? Mads. Ja. Nogle gange, ikke? Nej. Så undrer jeg mig faktisk over, hvorfor du er rødhåret. Du har virkelig tabt det genetiske lotteri, Mads. Nej, fordi ellers havde jeg lignet Jakob, og det har jeg egentlig ikke lyst til. Du havde chancen for at komme med noget meget racistisk, men du valgte at disse din lillebror. Det er sgu da fair nok. Det forstår du sgu da godt selv, Josef. Jeg vil sgu da ikke ligne de små aber der. Jeg har ikke så meget at sige, altså Google tror mig, at de er så samme person. Wow. Sådan stemmemæssigt, eller? Sådan udseendesmæssigt. Hvordan det? Ansigtet i hvert fald. Når det er den, på Google, så sorterer den jo ansigter af sig selv. Og det er rigtig tit, at jeg finder billeder af Elias i den mappe, og Elias finder billeder af mig ind i hans mappe. Okay, Google er elendig til det. Ja. Yeah. iPhone er meget bedre. Den kan sagtens gøre en forskel på dig og Elias på min telefon. Så Jesse finder en MK. Nej. Så mener du en mutant? Nej, en MK14. Jeg kan ikke mærke, om du joker. Jeg snakker om en MK14, Josef. Okay, Walla. Der. Walla bila. Mads, Hvor er der er det en ud fra? MK12 på mine penge. I'm coming. I'm at the Sigter godt, rammer skidt. Skal vi prøve igen, hvor jeg sigter godt? Tror I egentlig Hvor ikke, er Hvad sagde han? Du er enig med mig, Josef? Okay, der er sniper rifle suppressor hernede. Nå, hvad? Ja, hvordan fanden er du gået forbi den? Hvorfor fanden ligger den i hjørnet? Prøv lige at få dig i gang, jo. Jeg hejler. Luk mig ind. Velkommen. Stopper vi bare og stiger på hinanden, mand. Prøv lige at få dig i gang, nu. Jeg skal vi også begge to highlighter samtidig. Det er skide instinktivt. Skal vi skyde efter Emil? Ja, hvorfor ikke? Ej, Emil. Må jeg godt prøve at se, om jeg kan nok dig? Josef, det kan du jo godt. Hey, yo, man. Haha, du har ikke nogen suppressor. Svans. Nå, jeg sprayer også bare. Tag den. Kan man have Uzi grip på ens vægt, så det kan man ikke. Did you just say pussy grip? I like a good grip about around pussy. What the fuck? Jeg vil ikke have mig noget imod at dø lige nu, så jeg kan gå ud og børste tænder og så videre og så videre og så videre. Josef er suicidal. Ja, Jamen, jeg har super meget lyst til at leve. det lyder heller ikke sarkastisk. Hvor langt skal I lige løbe, før I vælger et sted at blive? No wonder, vi hele tiden bliver nakket. Men det er fordi vi andre har alt det loot, vi skal have. Kom så. Jeg har ikke nogensinde tænkt over, at livet, det er bare livet. Ja, men hvis vi ikke havde livet, så havde vi heller ikke noget. Altså det er jo godt, at livet, eller at verden, har opfundet alkohol, så der er noget godt i livet. Er der smukker? Nej, Okay. vi bliver angrebet af nogle røgbananer. Skal vi tage tilbage til flyveren? Det kan vi godt. Hvor mange kan sidde i flyveren egentlig? 2. Åh. Skal I have det? Skal I sætte det af? Emil, skal vi tage en flyvetur? Jeg kan godt flyve den. Kom gutter. Jeg tager lige nogle painkillers. It's a sacrifice I'm willing Du lyder to som en make. myg. Ja, det er faktisk lidt irriterende det der, Mads. Nu kan godt lade være. Men altså Ikke Emil, opdag. jeg kan ikke love, hvor god landing den bliver bare lige så ved det. Jamen, der er redeploy. Ja. Jeg kan ikke huske det. Så. Jeg kan ikke huske det. Jeg ved ikke, om jeg skal hoppe ud. Jeg ved ikke, hvorfor vi flyver baglæns, men altså. ja, så er det shift. Altså gutter, drag race. Fuck, I er hurtige. Træk nu op! Oh shit! Mads, det var dig det der. Nej, du ramte en lygtepæl.
Idiot. Nej, gjorde jeg. Ja, det gjorde jeg. Ja. Kan du se det, Emil? Ja. Kan du se det, Emil? Nu virker det. Airdrop. Flare. Hvor? Flare drop. Er det der en person? Er det en Jeg helikopter? kører altså lige over broen, gutter. Er det scary, eller hvad? Ja. Altså, jeg kan ikke finde jeg ved ikke helt, hvad jeg gør. Vi kom kun i luften, fordi jeg ramte den der lygtedel. Der er Mads. Der er Mads. Nu bliver skudt efter. Jeg bliver også skudt efter. Er I med mig? Skal du over mod det der airdrop der? Ja, det kan vi godt. Der er lige nogen, der hoppede i vandet. No way, jeg kan tage painkillers imens. Jeg ramte en. Fuck mig, gutter. Herfra. Gutter, jeg er så tæt på det, Ølie. Ramte en til. Hvis jeg kører galt, så dør jeg. God damn, Josef. Jeg tror, vi er nødt til at flyve op. Og så laver vi bare Du er over redeploy. Mads, og så hopper vi ud. Ja. Den har ikke meget håb i. Okay, vi hopper ud, ikke også? Ja. Der er nogen 40. Exit Emil, gør så. I falder ned og dør. Ej, fuck. Op på taget. Nice. Hello and welcome to my crib. Jeg er lige kommet til, at jeg kun har fucking 3 times, mand. Det er sgu. Nu kører bag os. Og lige herover. Det er fucking tank. Nogen der har en Nogen der har en C4 Nope, desværre. Hvor du tænker af? bag os. Nå, jamen så er jeg nu smuttet igen jo. Ja, den kan bare kører ud. videre. Der er nogen i det her hus lige her. Jeg venter Ja, bare på jeg at få et clean. Nej! Prøver jeg på at pop loot, eller hvad? Nej, jeg går efter at skyde dem, der sidder Jeg er der. ikke sikker. Jeg går lige forbi her, Mads. Jeg gik bare stille og roligt forbi, mens jeg reloadede. Har du poppet dækket, Mads? Ja, Jeg kan ikke se det poppet for mig. det var synd for dig. Det er sgu da fucked up. Ja, okay, zone vi har lige. Bortset fra, der er 38. Ja, Og det er så... gutter, jeres flyr lige herovre. Ja, vi ved det. Ja, vi hoppede ud af det. Kom dreng, flyver den her vej. Skal jeg bare voldtage dem med tank.
Hvad så? Er du hjemme, Emil? Ja. Jeg står herinde i København. Og jeg står med en Mustang-jet. Så det er mere om du vil kunne køre til København nu. Og